så velkommen til denne video. I dag så er vi inde på hunde, og vi har min storebror, og han er mig med, og vi er inde i min YouTube-celler. Hvis du nu tog vagtgear på, så kunne du måske gå lidt dem. Jeg kan lade. Så vi så bare lige ned i shoppen med ned i casinoet med nogle billetter? Jeg kan sige, at vi kan gabe det. Jeg kan ikke være tit af billetter. Det skal jeg gøre i en anden video. Vi tager nogle af dem her. 1, 2, 3. 4, vi kan tage 4 hver, 1, 2, 3, 4. Vi kan tage 4 hver. To iron og to guld. Ja. Okay, godt. Så lad os gå ned og gamle. De står, ej, hvor det klamt. Hvad fuck har han fået, hvad er fuck har de begge to fået en charme og gear? Så kan man bare løbe over i det andet. Vi kan ikke tage den. Oj, der er en, der mækker lidt liv! Fuck! Der er to med mig! Ja, hackers. Nej, en af dem er mods! Eller hjælper eller noget. Åh, fuck, ham gider ikke. Men kan bare løbe over, ikke? Nej, de står og camper casino nu. Nej, det gør ikke. Jo, de gjorde faktisk, at de løb her. Der er ikke nogen over i casino. Der er dem her, og de er vagtgear, og de der står AFK. Er der nogen rundt om casino? Kig lige. Nogen hvad? Nogen rundt om casinoet. Nej. Ja, der står nogen der med pælen. De står med pælen. Jeg løber for den. Du. Jeg løber ind. Jeg har gamblet. Ja. Jeg har noget tegnet. Jeg gav lige min guld. Nej. Jeg har jackpot lige. Fik egen. Jeg fik lige egen, for det er så lejen. Jeg fik diamond. Jeg har fået diamond 3 gange og iron 1. Hej. Jo, det har jeg. Åh, det var tæt på. Ja, jackpot. Ja. Jeg har haft den lige ved siden af mig. Daniel, nu står det og kæmper os. Nej, det er løgn. Jeg er team 3. GG Wolf er med. Åh, der dropper ting til os. Nej, det er dejligt. Det er lort, han dropper. Nej, men det vil jeg godt have. Nej, 40 seeds. Det er lort. Ja. Yeah. Han med ham der, ham gider ikke være team med. Han er lige, droppet 2 pil til os. Daniel, jeg tager altså til spawn. Jeg stoler ikke på de to. Ja, på Daniel, jeg har prøvet at time med. Spawn, det er jo er meget tæt på. Daniel, mens du var væk, så prøvede jeg. Ved jeg. Prøv bare nogle ting i en eller anden kiste. Jeg vidste, at vi ikke kunne stole på ham der. Nej, hej. Han hacker. Ja, han hacker ham der. Han gider ikke. Skal vi ikke lige, Du har slået. Jeg prøver lige alle mine ting i en kiste. Fordi jeg... Må jeg lave den så? Nej, jeg laver det. Lad os bande op. Hvor kan vi købe, men jeg har lavet banden, bros. Right. Så kan vi nemlig ikke slå dem. Nå ja, god idé, så... Når du inviterer, du skal subscribe til bandet join mellemrum bros. Slash. Og der er komma, altså bro, komma s. Join. Bros. Komma. Ja, komma s. Okay, så inviterer lige de der to. Hvad hedder de? Jeg hedder Tille Frederik. Har vi ikke noget træ til en kiste? Hvad hedder den anden? Har vi. Han hedder Boobiebos. Hvad? Han hedder Boobiebos. Ja, Boobiebos. Ja, nej, Boobieplays. Okay, Mikkel, du må lige underholde seerne, imens jeg er med. Bla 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 bla. Sådan en der, så har vi lavet en kiste. Det er i. Der er noget der. Det er noget brød.
Fordi når du spiser noget narkobrød, så får du noget. Ej, bare øjne. Fordi det er sjovt at smoke weed. Vi kan sammen med det her. Skriv lige ned i kommentar, hvis man kan skrive sammen det med i Minecraft med weed og prison. Jeg har en vagt. Så stav hedder det. Oh, fucking iron helmet. Uhu. Dig, dig, dig. Ras. Mus. Rasmus. Se. Bak. Er ikke sådan, man skal gøre? Så er det sådan. Man kan nok se en bak med stort S. Ja, jeg har brug for en som dig, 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 dig. Det er sådan, som siger. Så er tilbage. En af dem er lukket ud. Seriøst? Ja. Jolle er tilbage? Nej, en af dem er lukket ud. Søger. Ja. Er der ingen, der er Jolle? En som dig, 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 dig. Alle sammen, søg i YouTube en som dig. Den er mega god. Hi. Dreng, dreng ham lige, dreng ham lige der, dreng ham der, dreng ham der. Bum. Run. Bum. Step and run. Dreng, slå. Run. Kommer efter os? Nej. Han er ikke engang fuld diagear. Nej, egen gear. Dreng, kom lige tilbage. Kom lige tilbage. Kom lige tilbage. Jeg er Booby og Jonny. Booby plays. Dreng, men dreng, er det Jonny vores bande? Booby plays, ja. Er Booby plays? Ja. Ham der, den anden er ikke længere. Hvem er ham? Nå, nej, er Booby. Hvis John er også bande, kan du ikke se det? Det kan du se, Charlie. Hvor står det henne? Booby Plays er John bande, som en af de lyste beskeder. Booby Plays MC er John bande. Det er Rose. Jeg tror, du tager Rose til at starte med. Den jeg lige render ned i shoppen, for at lige tjekke. Hej, min hej. Daniel, jeg er henne i shoppen i BM. Hvor er det? Hvor er det? Hvor? Booby boy! What? Nej! Ingen hacker! Nej! Åh, brø! I pres! Den er gik ind i mig selv. Fuck, læk. Dark side, der er is. Au! Au! Hvad fuck? Hvad fuck? Der siger en hacker. Er det Booby, der er derude? Ja, Bobby. Booby er derude. Bobby. Nej! Hækken! Nej! Booby! Han prøver at flække os alle sammen, han løber. Han speedagger ham her. Hallo? Hvad er sop? Hvor blev han af? Han er der! XX Gaming! Dækken er kommet mod dig. Jeg fik lige en nogle pickaxe. Kom du lige ind i sammen? Mikkel? Ja? Lige tjekke om du er frem med huset. Jeg har lige høstet. Er det dig, der har sat brød over i den her kit? Ja! Bang, der er hund! Hvad giver det kit? Hun skrås af sky. Nej, skrås af bare, så kan du se. Og det er det dårligste rank. Jeg kan spørge, om du må få bulldog. Åh, spørg dig om det. Nej. Nej, nu kommer hackeren her med min pickaxe mod mig. Han er på vej mod mig. Jeg løber. Ham der hackeren, han har en pickaxe nu. Vi anmelder ham lige. Kan han bære hjælpe ham bag? Nej. Nej, løb. Rikken, anmelder min slash list. Han er lige blevet kigget, så han er blevet Johnson Johnny. Nej, pas, der er ikke en Madman inden længere. Fuck, vi er døde. Der er to user inde. Mig og Han er inde i minen lige nu. Ah, Nick! Mikkel! Hvad, hvor er han? Vi bliver tagget! Hvor han? Tobias! Og vi må sælge højindlæggen i den. Bare lige hvor du er. Gå i minen. Tobias og en, der hedder Nej! De fighter! De fighter sgu da!
De fighter sammen! Ja, det flækker en af dem! Fuck, han havde meget shit på sig! Den, kom lige med ind i sinden, Han havde sgu da egen gear! Og egen svær det hele! Slap af en game til gamer, til PvP. Mikkel, vi kan lave nogle jernbukser til dig. Hvor meget jern har vi da? Okay, så vil jeg godt lave nogle jernbukser, tak. Jeg lægger. Jeg lægger nogle. Booby boy, jeg joiner lige booby boy. Booby boy, my friend. My friend, booby boy, man. Jeg kan spørge, fordi jeg må få lidt en sammenhæng, så du... Slap. Han hacker. Booby boy hacker. Booby boy, nej, han hacker. Jo, han hacker. Så kom! Nu, jo, Daniel, han gjorde sådan her, stod foran sådan her lige før. Så slår han på mig. Han blev... Han er mega klam, ham der. Så slår han! Du ved, hvad han vil slå dig. Slå dig da. Han svarer om 10. Lige efter vi har slået ham. Slitter. Det... Ej, der er endnu en YouTuber online! Ja, det ved jeg. Kender du ham? Er I gode venner? Nej, jeg kender ham. Han gør mig der, bitte! Så kom! Så kom! Wow, easy peasy lemon squeezy. Men slår vi jo dræbe. Men så kan vi jo dræbe. Se. Hvorfor har han rød C? Hvad har han skrevet? Han spurgte, om han var lige fandt, så skrev han, så kan vi dræbe dig. Ja, altså, det er for at dræbe os, Daniel. Det er som at for at dræbe os, jo. BTS, really, Danny boy. Jeg er bedre end jer. Bedre end os? Du hacker. Slap af på det. Ja, du er OP. Mikkel, ja. Vi havde allerede et par jernbukser, din blinde skid. Nej, det mener du ikke, vel? Nej, kom nu ud, så kom dog. Så kom du vil jo gerne. Du vil jo. Han kommer ind efter mig. Daniel. Skal du åbne døren, din skid? Men Daniel, vi kan begge to flemme. Nej, det er ikke. Så skal de bare ned med sig. Så flygter de. Flygter de som små kyllinger. Så flygter de. Ej, hvad er du tab? En af dem sgu ikke. Ham der, den kom i går. I går, vi gider dem ikke. Sæt, mand! Wow! Noobs! Nej, var han der? Ja, mange kom. Sæt, mand! Altid på. Der er en bare stået i kanten og slå dem jo. Daniel, hvorfor bliver det slået? Jeg lægger mega meget. Nej. Jo. Daniel, de kommer efter os nu. De kommer, og de bruger til brugt tasker. Wow, du havde 1 HP. Han havde Daniel, ham, hans venner, han havde 1 HP. Ja, han kommer efter os nu. Og Spies, han gik bare ind i skolen. Ja, nu har han taget ud igen. Pah! Easy! Vi går tilbage. Han var godt med sådan. Haha. Easy. Jo, vi håber det. Ha, så lige ved de gider de ikke. Easy. Easy. Vi er nødt til at have sådan en armor-kiste, hvor vi har alle mulige armor i. Okay, du, der var jeg over. Ja, og armor og svær skal der være. Nej, bare prøv alle mulige ind. Bare prøv alle vores ting ind. Ja.
Hold op. Nej, armor svær. Det skal bare ikke. Det skal ikke være den her kiste. Hvorfor ikke? Jeg finder en kiste, der er her. Så, og pil og bue skal også være jo. Jeg har fundet en kiste. Fuld. Han er også fuld. Så er der en pil. Guten tak. Nej. Det vil vi faktisk ikke. Okay, vi kommer lige senere. Kommer I selv? Ja, men vi skal komme. Nå, folk, vi skal snart hjem, så vi skal også til at slutte af. Hvor er det så ud? Så en, der hedder Ist Jessen. Randy. Han spiller så smart. Har I hygget jer? Ja. Yeah. Han livede en lille loser. Da jeg spiller til hjem nu, så kan jeg spille lidt GTA. Ej, hallo Frederik. Vi optager. Nå ja. Vi optager. Nå ja. Vi optager din. Ja. Hov, forresten, nu har jeg snakket information. Så hvis jeg får, GTA V til min computer, så kommer der LSPD op på min kanal. Jeg har et script. Og det er noget, jeg har eddermame glædet mig til. Jeg har et script, der hedder PD. Det er noget, jeg eddermame har glædet mig til, LSPD. Hvor er du ikke ejer en kille? Åh, Moggy er en her. Lad os MSG Moggy. Hvad vil du spørge mig om? Jeg har det hørte jeg ikke. Kan du TV mig sige fast? Sige ham, sige til ham, at han er ydelse, så kan jeg lave ham en intro. Så. Mikkel, prøv lige at spørge noget, John. TT. Du er sikker på, at du vil gå hjem? Ja. Okay. Ja. Okay. Er du sikker på det? Du kan tage din kat. Kom da, kat. Slags kat. Hey. Se hund der, hvor du er på landet. Så den går du bare over gamelag. Så venter jeg lige med at tage det. Hund. Det er der, hvor du får på landet.